jeg sige, hvor er det dejligt, og i virkeligheden jo også helt i Nørrebros ånd, at der tropper så mange mennesker op til det, som jo virkelig er en festlig Nørrebro-dag, selvom vejret måske ikke helt er så heldigt. Skal vi holde sammen? Ja. Vil du holde med, Stine? Ja, hold nok. Er I klar? Ja, det er her med Nørrebro-pakken på Åben. Dejligt er det, at nørrebroerne allerede har taget parken til sig. Da de første solstråler begyndte i det dejlige varme forår, ja, så begyndte vi allerede at bruge de nyanlagte volde med trærækkerne. De studerende, de sad og læste, børnene løb og legede, og familierne, de holdt improviserede skovture. Og også bandebanen blev hurtigt et hit, både hos boldspillere og også hos graffitimalerne. Vi nørrebroere, vi har fået en park, som vi kan være rigtig stolte af, og København, ja, de har fået et nyt og spændende udflugtsmål, som jeg er sikker på, at nogle folk fra nabobydelene også vil være glade for. Thank you.
forholdmester.